Hej, i dag skulle vi kigge på en meget populær Bollmann lægetaske. Det er den model, der hedder Visita. Den fås både i kunstlæder og læder og i forskellige farver afhængig af materialet. Den viste model her er læder. Hvis vi prøver at åbne tasken, kan vi se inddelingen af den. Hvor man har to halvdele, der hver har en gennemsigtig dækplade, således at det udstyr, man har med, ligger beskyttet og på plads. Der medfølger ampulbakker i 2 lag, og naturligvis er der nøgler med, sådan at tasken også kan låses. Ruminddelingen er variabel, sådan at man kan indrette sin taske, som man ønsker det. Og man kan både få ekstra ruminddelere og reservedele i øvrigt, hvis man måtte være uheldig, at noget skulle skiftes. Det er som sagt en meget robust taske og høj kvalitet. Jeg har metalramme indvendig og solid metalbeslag. Hvis man kigger på selve låse- eller lukkemekanismen, er det også af høj kvalitet. Så alt i alt en meget robust og god lægetaske i et stilrent design. På forsiden af tasken har man en lomme, der har plads til A4-papir, således at det også kan være der.